er trætte af at se folk, der bliver millionærer som 18-årige. De laver daytrading, de pudser vinduer, de laver TikTok-videoer. Hvis det kan være så nemt, så er vi næsten dum for ikke selv at prøve det. Derfor vil vi i denne serie teste forskellige side hustles og fortælle jer, om det virker. I dag har vi fundet en video, der siger, at man kan blive rig på at finde billige eller gratis ting, for så at opgradere dem og sælge dem til en profit. Vores plan er nu, vi starter med at gå ind på Facebook Marketplace og DBA. Her scroller vi, indtil vi finder det perfekte fund, som vi ved, at vi kan opgradere og sælge til en profit. Og så lige nu er jeg altså bare i gang med at lægge bud på alle mulige forskellige møbler, og så vil vi give svar, hvis der altså er nogen, der svarer. Og Victor har fundet det her spisebord inde på Facebook Marketplace. Det er altså ikke helt dumt. Du kunne bare lige bruge en omgang olie, og så den kørende. Og det er helt gratis inde i København. Og så nu skriver jeg altså til sælgeren, og så må vi håbe, at de svarer tilbage, at det stadig er tilgængeligt. Og så nu er vi altså på vej ud til et eventuelt skrivebord, som vi kan afhente helt gratis. Okay, så spisebord, det var lort. Det var lidt for stort til bilen, og det passede bare ikke til vores smag. Ja, så nu fik jeg et tip fra min mor om at tage til lossepladsen, for der vil være nogle gratis ting, man bare kunne afhente. Så må vi se, om vi er heldige der. Så ja. Så vi er på genbrugspladsen lige nu, og der er intet. Jeg ved ikke helt, der er en stol her, men de er alligevel lukket. Vi kan ikke tage nogle ting. Så vi kommer tilbage i morgen måske og se, om der er noget. Og så i dag har vi altså ikke haft mega meget held. Vi har skrevet en hel masse, men der er nærmest ingen, der har svaret. Og dem, der har svaret, de har været alt for langt væk. Lossepladsen tror vi har potentiale, derfor vil vi prøve i morgen. Tage det ud, mens de er åbent, finde nogle ting, og så må vi se, hvad dagen bringer. Men det var alt for dag 1 der, tror jeg. 2, vi er glade, vi er friske, og nu er vi på vej til Netto, køber en energidrik, og så er det direkte på lossepladsen, så tager vi alt, hvad de har. Kom on! Vi er ude inde på genbrugspladsen, og vi synes, vi har fundet nogle okay ting. Vi kan lige komme her. Okay, så ting nummer 1, det er den her, som vi gerne selv vil beholde, fordi vi synes, den var rigtig cool. Så har vi de her slags ting, man kan bruge til blomster, tror jeg, vi er ude på en altan. Og så fandt vi det her bord. Der er lidt ødelagt på det, og så er det virkelig beskidt. Så vi tænker, at vi kunne male det og fikse det op, og så måske sælge det lidt profit. Men lad os komme hjem med at kigge. Og så nu står vi i min have, og nu skal vi altså fikse vores ting. Vi starter med bordet, det er en lidt større opgave. Vi kommer til at clean det og male det og se, hvad vi ellers skal finde ud af. Okay, så det vi har gjort indtil videre, det er, at vi har vasket, slibet, og vi skal til at male her om lidt. Du kan se, at der var nogle klumper af maling her ovenpå. Det har vi fjernet med noget sandpapir, for at gøre det så smooth som muligt. Og det vil være ingen urenheder i malingen. Og så herhenne, der var der et stykke af bordet, der var knækket lidt af, kan vi se. Det har vi så prøvet at slibe så godt til som muligt, så det måske vil se ud som om det var en del af produktionen af bordet selvfølgelig, ikke? Så det er bare tid til at male. Okay, så vi er fuld i gang med at male. Lige nu ser det lidt... Det ligner lort. Det ligner lidt lort lige nu. Vi laver flere lag, og så håber vi, at det bliver bedre end det her. Vi opdaterer. Vi har lagt første lag nu. Så vi tager vente til det tørre, så vi kan komme med næste lag. Let's get it. Ser godt ud. Okay, så vi er færdigmalet nu. Det er blevet lidt sent, så nu skal vi nogle andre ting, så vi er nødt til at vente til resten til dag 3 i morgen. Så lad os mødes der. Kom til dag 3 nu. Planen bare, at vi skal have lagt det sidste maling på bordet, og så ser vi, vi kan lægge den op på DBA og sælge den til en god pris. Og så nu har vi sat til salg bordet 249 kroner. Vi ved ikke, om vi kan få så meget for det, men vi vil give en opdatering, når det er solgt, og så lige kommentere, hvad den her style så har tjent os. Det skal det. Velkommen tilbage her på sidste dagen. Lige for at give en opdatering på bordet, startede vi jo med at sætte det til salg til 250 kroner, hvorefter der gik 3 dage, hvor vi fik det solgt til 120 kroner.
Det vil sige, at vi er altså ikke blevet millionærer på denne side hustle. Tværtimod har vi faktisk brugt 3 dage i alt 6 timers arbejde på at tjene 120 kroner, hvilket svarer til en timeløn på 20 kroner. Sammenlignet med en netto-medarbejder, der måske tjener 76 kroner ungarbejder. Vi tror altså ikke, man kan lave den her side hustle hver dag, men måske lige hvis man er heldig for at finde et lækkert fund, som jo er rimelig usandsynligt, i hvert fald i forhold til vores erfaring. Så alt i alt var det ikke den største succes, men det var et rimelig sjovt projekt. Når det er sagt, har vi mange flere andre side hustles, vi glæder os til at prøve at udfordre sammen med jer. Og hvis I eventuelt har nogle idéer til en side hustle, så skriv dem gerne ned i kommentarfeltet. Måske lægge en lille subscribe, ikke?